Halløjsa alle sammen, Rasmus Nielsen her, og i dag vil jeg vise jer en mod, som hedder Unlimited Superheroes, eller Superheroes Unlimited, ja, det der i hvert fald. Og det vil jeg vise ret hurtigt, fordi der er så mange ting at vise, så ja, lad os få det i gang med det. Den første vi har her er Superman, som er meget hurtig, og ja, han er strength, altså han er sådan lidt smadret en i et slag i hovedet. Så selvfølgelig kan han også flyve, selvom man er i survival. Hvad ville han være, hvis han ikke kunne det? Så ja, yeah. Superman. Den her, eller den næste, det er Batman, som ikke kan rigtig meget andet end, hvis han ikke har sin våben, kan ikke flyve, men han straks beskytter en ret meget. Men først når han får sit våben, han er awesome. Så lad ham ske om det. Eller lad os ske om det. Det var det, jeg mente. Okay, så fik han hans ting. Den første vi har her er en Batbomb, som man kaster. Bang, siger den. Bang, siger den lille gris. Ikke squish. Og så den næste er en Batarang, som, ja, der kaster. Nakker dem. Så er der en Grappling Hook, så man trykker højreklik, og så kommer man derhen. Det er ligesom en enderpearl. Wee. Og så kan man kaste nogen på sådan en motherfucking høj bygning, og så bare sådan, wow. Så bare flygte sådan, what the fuck? Nej. Og så er der en Sonic Batcall, så bare spawner nogle bats. Bat. Batarang Killer. Det er næsten umuligt. Jeg dør dog. Nå, okay. Den sidste her er en Smoke. Halløj. Aner ikke, hvad den gør. Hvis der er nogen, der kunne skrive det i kommentarfeltet, hvad fanden den gør. Fordi man kan ikke engang kaste den eller noget som helst. Den er bare dum. Sådan der. Ja. Lad os komme videre til den næste. Den næste er Wonder Woman, som er en lidt mindre, nederen version af Superman. Kan selvfølgelig flyve, men kan sgu heller ikke andet. Men hun har også et våben, og det skal hun også have. Og det er Lasso of Truth, som er awesome. Ja, prøv lige at finde et dyr så. Eller et eller andet. Og så nakker vi alle. Okay, vi fandt også nogle ting. Den tænkte jeg, at jeg godt kunne bruge. Nogle andre ting, der også blevet kommet med. Det er en Thug. Eller Thug. Eller hvad hedder. Så er der en Radioactive Spider, som er sød. Indtil man tager den. Så bliver den sådan rigtig sur, så prøver den at dræbe dig. Men det må dræbe den. Og så er der en Croc, som også er sådan en lille en. Og så en Country Prisoner, som, what? Han er ret stærk. Og så er der en Ant. Det er bare awesome, det der. Awesome lille fyr. Nogle døden. Så er der en Fishman, som awesome. Han gør der ikke fortræd. Han er bare sød. Så er der Joker. Som er mega hurtig. Irriterende. Død dog. Det er da helt utroligt. Ej. Bare kom du. Og Scarecrow. Som er bare mega irriterende. Hvis man kommer for tæt på ham, bliver man blind. Så drikker lige noget mælk.
og så bliver jeg god igen. Og så flyver jeg væk fra dem. Fly, baby, fly. I wanna fly this shit. Okay, nu er det Flash, som er den næste. Og han er, som i filmene, super hurtig. Men det er også det eneste, han får. Men det er så super hurtig, som er super hurtig. Ja. Og så survival, der er han også super hurtig. Nej. Og det er han bare. Sådan er Flash. Yay! Yay! Nu er det tid til ham der Martin Manhunter. Eller hvad fanden han nu hedder. Og han har speed og invisibility. Så han er nice. Og han kan også flyve. Hvorfor glemmer jeg? Han kan også flyve. Gonna fly. Sådan er han bare. Okay, nu har vi... Hvad fanden hedder han nu? Aquaman, som skal vise os, hvad han kan. Han har speed, og selvfølgelig har han water breathing. Awesome. Men han har mere at byde på. Han har nemlig også denne lille stav, som kan spawne Fishmans, som hjælper ham i kamp, hvis der er noget at kæmpe imod. Og det er bare sygt fedt. Og nu spawner jeg alt for mange, så lige om lidt skal jeg finde et eller andet sted at optage. Det er bare awesome. Der var en, der kom til skade. Slå ham. Og nu vil jeg... The Boboth. Okay, den næste her er Green Arrow, som ikke kan gøre andet end hvis han har sin bue, som kan skyde mega langt. Så lige det, den fløj bare langt. Men man kan ikke se, når den lader op, så man skal bare sådan holde den i uforendelig tid, og så bare... Den skød bare langt, den gør. Ej, jeg tror lige jeg ramte dem. Nå. Næste! Robin er ligesom Batman. Batgirl ligesom Robin og Batman. Og så her har vi den første Iron Man halløjsa tingest shoot, som får slowness, strength, jump boost og fire resistance. Jump boost. Og den er awesome. Jeg ved ikke hvad der er sket, men på min computer er øjnene begyndt at blinke, og det er virkelig ikke noget med modden. Modden virker fint, men det er på min computer der er noget galt med den, hvor den blinker. Så det er virkelig ikke noget med modden, så det skal jeg ikke tro. Så ja, Iron Man. Og her har vi den originale Iron Man, som kan flyve. Se, der kommer sådan en lille flamme. Det er så. Som falder lige så hurtigt, som den flyver. Han har speed, strength og water breathing. Det var awesome. Det ligner en brutter. Med den blinker det også. Og det er stadig ikke noget med modden, det er noget med min computer. Så det skal jeg ikke tro. Så det er final things. Så ja. Sweet. Og her har vi så Captain America. Wee. Som har speed og strength med sit lille skjold. Egentlig så aner jeg ikke hvordan man kaster det. Jeg prøver at trykke på næsten alle knapper. Og den eneste gode knap er Q. Men det er ikke rigtigt. Så hvis I vil skrive ned i kommentarfeltet, hvordan man kaster, så kunne det være fedt. Og nu har vi Thor. Og ham kan vi lige nå, før vi springer fra det ene til det andet. Fordi jeg tror, jeg laver 2 videoer, fordi der er ikke plads. Og Thor, han kan selvfølgelig flyve, og han flyver 2 på runer. Det ser awesome ud. Prøv at se de der små ting, der kommer under ham. Det er sådan nogle små runer, han flyver på. Og hvis man trykker højre klik med hans hammer, kommer der lyn. Dø! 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 Hvorfor fanden har